Hvad er sammenhængen mellem vikingetiden og den nordiske mytologi? Jamen, vikingetidens religion var den nordiske mytologi. Og den nordiske mytologi, nu bliver det nørdet, men den nordiske mytologi er nogle grundfortællinger, som i virkeligheden stammer helt nede fra Indien af. Det vil sige, at det, som man i dag stadigvæk dyrker i Indien, hinduisme, deres grundmyter, det er i nogle grundfortællinger om det at være menneske. Så lige for at sætte en yderligere, nørdet pind til det her, det vil sige, at der er en filosof, der hedder Nietzsche. Han har beskrevet, hvorfor vi som mennesker har behov for at lave religion. I bund og grund handler det om, at vi som mennesker ikke kan acceptere, at når vi dør, så bliver vi til muld, og så bliver skærmen bare sort. Derfor har vi skabt religion. I dag, ifølge kristne traditioner, at jorden blev skabt, eller Gud skabte verden på 7 dage. Inden for mytologien, der mener man, at det var en ko, der slikkede på en kalksten, som der kom en jætte ud af. Og den jætte slog Odin, Hvile og Ve ihjel, og med hans krop skabte de verden. Det er i mine ører lige så sort snak, som at sige, at jorden blev skabt på 7 dage. Jeg synes ikke, den ene historie den er dårligere eller bedre end den anden. Jeg ved godt, at kristne de har en tendens til at grine af folk, der siger, at jeg tror på nordisk mytologi. Jeg synes, de skulle tage og kigge sig ekstremt hårdt i spejlet og sige, at hvad fanden er forskellen på, at Gud skabte verden på 7 dage, og så lavede han et paradis, og der satte han Adam og Eva, eller der satte han Adam, og ud af hans ribben lavede han Eva. Altså, det er da lige så meget mytologisk, som at det var en ko, der slikkede på en sten. Nå. Men det var det, som vikingerne de troede på. Og lidt ligesom, at man kan også kalde det en meget ekstrem religion, fordi den var meget krigerisk. Forstået på den måde, den eneste måde, du rent faktisk kunne få et lykkeligt dødsliv efter din død, det var, at du døde i kamp. Og hvis man døde i sygesengen, så hed det strådøden. Så led man strådøden, og det betød, at man kom i det, der hed held. Held er et dødsrige for folk, der døde på en ikke-krigerisk måde. Og det var ikke et rart sted. Det var et koldt sted. Det var dog ikke varmt, som man siger om helvede i dag. Der brænder man op. Men det er et dødsrige, hvor det var koldt og fugtigt, og det var en gudinde, der hed Hel, som bestyrede det. Faktisk Lokes datter, men det er en længere historie. Så hvis man ville have et lykkeligt efterliv i døden, så skulle man dø i kamp, og så kunne man komme i Valhalla. Eller i det, der hedder Gemle. Der er nogle forskellige sale inde i Asgård, som er himmelen, kan man kalde det, der hvor guderne bor. Og der er nogle forskellige sale og haller for de forskellige mennesker, som har døde for forskellige guder på forskellige måder. Og hvis man skal sætte en parallel til en religion i dag, der gør det samme, så er det faktisk den ekstreme udgave af islam. Islam, ikke alt islam, men den ekstreme udgave af islam, som vi ser for eksempel Daesh eller ISIS, de bruger, de siger jo, at hvis du dør i kamp, så får du nogle jomfruer i dit efterliv. Det lyder sgu egentlig ikke helt tosset. Altså, det er ikke ret mange fyre, der ikke vil sige hey til. Det vil jeg gerne. Og det er jo det samme. Det er en måde, i virkeligheden er det måske faktisk en måde, magthavere har brugt religion til at skabe krig med. Men der er vi også oppe på et meget filosofisk plan. Men det tror jeg faktisk, at grundfortællingerne i mytologien har ikke været sådan, at hvis du skulle have et lykkeligt efterliv, så skulle du dø i kamp. Det tror jeg, at der er nogle konger eller nogle høvdinge, der har bildt folk ind, fordi så kunne de få dem til at kæmpe for sig. Vikingetiden er ekstremt spændende, fordi at det er for første gang, at vi i Danmark eller Skandinavien for alvor melder os ind i kampen om Europa. Og melder os ind i at sige, her er vi, sådan her gør vi, og vi sætter en dagsorden på det tidspunkt. I de her, jeg tænker mig om 300 år, vikingetiden står på. Det er en ekstremt kort periode historiemæssigt. Det vil sige, for det første så var man bange for dem, fordi de var ikke kristne. Fordi kristendommen har jo travlt med at belære folk om, at alle andre, der ikke er kristne, de er farlige.
Ikke? Det vil sige, at folk de har også en stor forforståelse omkring, hvem er det for nogle mennesker, der kommer. Ja, okay, de ser også økser og svær i hånden og hugger hovedet af folk og stjæler deres penge og stjæler deres piger. Så jeg kan godt forstå, at de har været bange. Det er slet ikke det. Men der er også en forforstået frygt i kraft af deres egen religion omkring vikingerne. Men vikingerne er i virkeligheden nogle sørøvere. Det er den bedste måde, det bedste ord at bruge. Sørøvere, som går fancy, eller hvad skal man sige, som går amok og får held med det. Fordi at kristendommen på det her tidspunkt var jo faktisk meget sådan, vend den anden kind til. Vi kæmper ikke mod hinanden. Vi kæmper i hvert fald ikke imod nogle kristne. Fordi vi er alle sammen kristne.